aften. Ej, det er penge. På en Mathias Det er aften. penge. Bro hakker ikke mit hus, vel? Nej, det gør han ikke. Der er mange her. Jeg er pænt sikker på, at der er langt flere, der vil have mit hus end jeres hus. Nej, mit hus har sådan 6 kister eller sådan noget, ikke? Bro, min har 4. Min har mange. Ja, min har sådan 6 kister, altså. Ja. Nej, min har 5. 37. Cracked. Oj, jeg fik... Nej, det gør jeg ikke. Hvid. Ej, han er så low. Ja. Herude. Men jeg har en blå ranger shotgun. Hjalte. Hvad så? Herude. For mig. What the fuck? Jeg har mange kister herinde. Der er mange her. Hjælp. Det er svært, når jeg kommer sådan en minisen der. Guys, giv mig lige 100 år. Jeg skal lige... No! Hey! Det er hele 34 damage. Ja. Ja. Har du skudt de her kronen nu? Sindssygt. Okay, jeg så lidt med den her. Han sagde, jeg går fucking ondt. Cracked. Jeg skal have mit kill, altså. What the fuck is Spire Rifle? Spil sprog mig noget hurtigere for hey, nu jeg med en crown. Kommer. Der er lige 3 på mig her, ikke? Så lad være med at have 3 på dig. Jamen, det er jo svært, altså. Hallo? Ja, skideshit. Roligt. Så, Mathias. Crack. Han er crack. Jeg bliver sur. Nice. Nej, en til. En op. Nej, det var... Hvad fanden er der for? Altså, gutter. Ved. Altså. Ja. Jeg skulle bare lige bruge hans hoved. Det var det eneste, jeg havde brug for. Ej, det er fair. Jeg synes du. Ja. Nå, jeg kommer over. Ja, der er masser her. Ja, jamen jeg kommer over. Jeg kommer over. Jeg skal bare væk. Jeg kommer i bussen. I'm coming. Stop it. Get some help. Crack i luften. Der er på mig Ja, her. 5 skud. Han er så heldig. En på mig. Jeg skal på ham der. Shit, jeg Hjælp kommer. her. Luk, vi er så langt væk. Jeg er så langt væk. Nej, trust. Jeg har nu. Og jeg rammer ind. Hvor er jeg herovre? Bag sengen. Derovre. De er bare langt væk. 32. Station, altså. Der er mange. Der er sådan 3 deroppe. Der er lige foran os. Jeg har No. Wait. Au. Wait. De pusher mig. Jeg skal væk. Jeg er død. Wait, the Holy fuck? shit. Godt, kom. Shit, Okay, Mathias. jeg har brug for lidt hjælp. Ej. De er fucking low dog, de er fucking low. Ja, En bag. der er det reload her. Ja, Luca, kan du komme ind til mig? Nej. Så du kan. Okay, mand, eller Hjelte. Hjælp. Det er fucking blind, nice. Hjælp. Åh, Nej. What the hell. hold da lige. Jeg har healing her nu. Jeg kan prøve at droppe dig. Jeg reloader. Nej, jeg er op på bunkeren her. Kan jeg ikke. Der er en nok person der. Det er til fucking fall, altså. Nah, what? Hvad så? Hvordan fik Luca et højere rank end jeg fik? What? Hvorfor er jeg WD. 255? WD. Bro, Fortnite! Nah, det er det scam. Jeg er bare bedre. Jeg er bare bedre. Seriøst, den gik også bare i dag, jo. Jeg har lige... Oh my god! Storm! Oh my god! Så vil jeg Storm, så går det bare. Oh my god, jeg blev død. Jeg kunne knap nok høre Storm. Jeg kan... Jeg står ikke herovre. Hallo? Jeg blev død. What the? Uh.
Okay, så Hallo? Hjalte er i gang med at dø, og jeg kan knap nok høre Storm. What? Perfekt. Så bare score off for ham. Hallo? Han er mig. Hallo? Goddag, Storm. Hej Storm. Vi kan godt høre dig. Ja, vi kan godt Hallo? høre. Hold nu Ej, kæft. Storm, Åh, det er fucking... Det, okay, vi lever. Hallo, leave ham. Spil Leave. det, Kick ham, spil det, kick ham. spil det, spil det, spil det. Jeg kan godt høre jer. Du kan. Jeg kan godt høre jer. Okay, Mors, hold kæft, altså. Kom så for helvede, Hjalte. Der er for mange, der taler. Han er... Nej, han er der! What? Nej, han er 1 HP ligesom. Oh shit, der er også nogle bag. Altså, Ja, og what the... han er 1 HP sådan der. Han er Nice, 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 nice. Altså, han var 1 fucking HP, altså. Vent. Jeg får sådan en effekt ved at bruge min shotgun. Nice. Hvad Hele for min en skærm shotgun, den du er har? frossen. Frostbite. Ej, okay. Ej, så er det derfor. Ja. Altså, den gør dig hurtigere, og din modstander langt. Det er fucking godt, er det ikke det? Jo. Mathias. Hej. Ja. Mathias. Hjalte. Goddag, hej. Hjalte. Ej. Åh. Okay. Goddag, hej. Nå, Goddag, hej. Afstå. det lyder som om vi ikke har kan set du ham. ikke også sige farvel? Ja, please. What? Det er for sjovt. Tak, Storm. Hvad? Ikke noget? Au. Ikke noget? Sindssygt. Get out. Jeg har set dig. Nice, tak for hjælpen. Open the door! Jeg mangler sådan lidt shotgun-skud, sådan der. Kommer ind til. Fucking dude! Anbud var Kom ud af mit hus, destrueret. mand. Ikke helt på min 3 IQ. Ja, det er det. Jeg flyver op. Han er herovre. Mikkel. Klar. Han er slet. Ja. Kom ind for... Send ud her fra siden på mig. På mig, gutter. Hvorhenne? På mig. Ja, jeg kommer. Kom her. Jeg rammer død. Sindssygt. Jeg skal reload. 68. Crack. Jeg blev røget væk her. Ja, han... Han er på mig. Der er nogen... der er fucking drug trucks. Hjælp. Jeg bliver skudt på. Den ene ramte den 120. Jeg bliver skudt på heroverfra. Ja. Jeg har det på. Vi skal lige holde sammen, dreng. Hold sammen. Ja. De ramte. De rammer meget. De rammer meget. Jamen, det er også. Ja. De er sniper. Fuck, fejler. Guys, jeg har fucking brug for hjælp. Ja, vi kan Guys, ikke. jeg har brug for hjælp. Den ene er død. Bare helt. Ja. Kom. Den ene er død over, Mathias. Og du healer det, så. Ja, jeg healer. Kom. Kom lige, crack den. Ja, mig. En død der. Hvad? Jeg bliver snipet! What the hell? What the fuck? Jeg kan ikke se noget. Crack. Oh my god. Jeg Pas på. Død. Det er en deroppe, død. Hvem er her? Er der ikke en der? Jo, der er en der. Er det jeg er opdateret. Prøv lige at få det først herovre. Nice. Oh my god, han er low! Oh my god. Jeg kommer op. Ja, jeg kommer også. Jeg beamer ham ud af luften for sådan 140, altså. Jeg er med dig. Nice. Jeg kommer lige derned igen, om lidt, når jeg er i live. Jeg har ikke nogen skud. Ja, guys. Du. Jeg har et problem med, at når min telefon, den er... Når skærmen går sort, så kan jeg ikke høre jer. Så jeg ved ikke, om jeg... Sådan... Jeg ved ikke. Ja, okay. Kom her. Fucking bitch. Bitch ass. Fucking bitch boy. Der er nogle andre, der også har lyst til at skyde. Ja, der er. Jeg har fisk. Nej, ikke fisk. Jeg har minis. Pas på. Oh my god. Ja. Prøv det. Holy shit. Pas på. Holy shit. Kom ind her.
Ej, han flyver væk. Jeg går i busken her. Au, altså. Der er sindssygt mange. Nice, altså. Fucking lave i luften. Jeg er sgu ret langt nede, se. Død, nok. Jeg kan lige under Nej, broen her. jeg finder... Au! Pas på. Au. Jeg er der. Nice. Jeg har kun én mini tilbage, gutter. Jeg har... Jeg har resten af den. De har lige fået en... Lige der. Og meget, han har ramt meget. 44, negativ. Gutter. De er lige der. Det er fucking rolleplay, det her. 164 point, 164. Au. 164 point også. Nice. Go, bare go. Død. Bare go. Pas på for siden. Jeg vil bare gerne For have siden. finish. For siden. Og min shotgun vælger ikke at gøre noget. Nice. Her på mig. Ja. Hvad så? Her er den der. Come on. Her. Ja. Der. Så, vi sidder okay. Flex. Så. Kommer folk. Den der. Ja, den Jeg må få lidt gæt. Ja. Vi står rigtig det har jeg dårligt ikke, for, gutter. det har jeg ikke desværre. Og jeg har fandt et bedst. Vi bliver nødt til at presse dem der. Ham, den ene, der sidder her. Ja, kom. 80. Men Grex? 29. Nej, fuck. Jeg blev most. Det er fint. Ja. Kom herned. Er det fint, jeg blev most? Nok. En til. Nej, tæt på. Shit. Kan jeg nå ned her og ind i zonen? Ja. Jo. Kan jeg måske ikke. Jeg fik ikke lov til at... Jeg tager Hey, vi fik winnet! Get up. W Mathias. Og W sidste kill Mathias. Nice. Ja, så... det er Epic Chest over det hele. Epic Chest over det hele. Jeg fik en lille Hyperburst pistol. Lille OXR rifle. Og en lille heavy sniper. Og en lille pistol, altså. Jeg fik en Yes, lille sir. pistol og en legendary OXR rifle. Fair. Og en legendary... Din rocket launcher er ingenting, vi skal ramme den. Der er folk på mig. Banger. Jeg har stadig ikke fået en god shotgun. Jeg vil gerne have en bedre shotgun. Drenge. Jeg har en lille ranger, fuck. Oh shit, jeg kaster den. Okay gutter, er det banger? Okay, står man lige nu. På gatekeeper faktisk. Der er en herovre. Din yndlingsgun er her, by the way. Hvad for en? Ranger? Ej, den må skydes. Op på scenen. Han ramte den 70. Blå. Ja. Er klar? Let's go. Nå. Ej, hvor jeg rammer her skidt. Jeg rammer ikke noget. Men der er jeg... en til, der flyver et eller andet sted, gutter. Der. Au. Oh shit. Jeg bliver railet. På mig. Nice. Jeg kommer. Fuck, look her. Død. Sindssygt. Crazy. Fuck, der var loot. Jeg ved ikke, om skarn er god her, faktisk. Stik Nej, med skarn, spiller på. faktisk. Rocket. Jeg nåede ikke, Jesus Christ. Fuck, jeg skal bare det der loot. Oh my god, sådan, jeg bliver bare railet af. Ja, du kan godt lige låne lidt, hvis det er. Tak. Jeg bruger bare min shield, så. Holy shit. Jeg tager bare den anden, der lå hernede. Ja. Holy shit. Ja. Så gutter, vi skal væk herfra. Let's go. Og de sidder der. Let's go. Nå. Der Kan jeg ikke med nogen sniper. Gutter, jeg skal lige væk og hele sådan der. Ja, kom herover til mig. Let's go,
Jeg har no-scope på ham. Han død. Guys, jeg tror ikke det kommer til at do med den hastighed, min internet kører Ja, på. look at dig. Der er på mig. Mig for helvede. Jeg har ham. Jeg kommer over til jer lige om lidt, gutter. Jeg kommer over til jer lige om lidt. Det skal du. Så var Mig, der døde lige her ved mig. Jeg tænker, jeg lever her nu. Ja, Jeg kommer. der kommer en til. Jeg lever nu. Der er ikke så meget håb for det. Ja. Ses. Vi ses. Han er cracked heroppe. Der er en til. Nice. Sindssygt. Jeg har ingen healing sådan der. Jeg har ikke fået nogen Intet healing. sniper endnu, mand. Sikkert der er en eller anden deroppe. Jeg ved det ikke. Jeg er helt sikker. Der er mine så. Jeg har brug for sådan at finde en grab. Jeg vil hellere en lille hus. Match med sådan Noget en husk. Der er nogen hernede. 30 igen. Cracked. 24. Nice. Nice. Ja, okay. Jeg har ikke rammet. Jeg er 32. Sindssygt. Jeg har ikke fået nogen sniper endnu. Jeg tager den. Hvad der foregår? Op og deroppe. Ja. Jeg prøver at snipe efter mig. Der er en, der flyver også. Cracked. 34 hvide på ham i luften også. Her på... Ja, der er han en nåede. Nice. Ja, der kommer en Gå efter ham der. flyvende. Han er alene herude. 24. Er der ramt 24? Ja. 24 blå. Hernede. Ja, der er en, der sniper efter mig igen. Herovre. Ja, hernede. What? Der var en almindelig chest. Hernede. Ja. Push ham. 36 blå. Cracked. Nok. Nice. Jeg lavede fucking Nok. cracked. Kommer. Nice. Kom her. Hvis I skal bruge hjælp. Det er fint. Nej, det kan. Hvad er fucking dealer her? Skal ind i zonen. Ja, jeg så... der er nogen her foran. Ja. Jeg går lige hen og tager en grappler. Ja. 34 point. Blå. Nice. Den er. Cracked. Ja. Død. Nice. Jeg går her med. Ja, der er en. Ja. Nice. Sindssygt. Er der en sniper? Nej. Ja, det var der. Var der? Nå. Ja. Det er sgu da også. Det kan du vist få en op i taget. Nice. Død. Jeg fik en deroppe. 110! Ja, 110! du fik det kill, jeg skulle først. 110 deroppe. Jeg fik mit finish. Jeg er så fucking ligeglad, jeg skal bare rende. Ja. 110 heroppe, dreng. Ja, der er 3 hernede. Ja. Det går alle sammen her. Der er en, der lander. Nej, det er der ikke. Oh my god, Det er der i hvert fald. Great up for the fucking leo, man. Han gjorde ondt, ham der. Han gjorde rigtig ondt. Jeg fik siphon. 36. Her på mig. Hvid, nok. Nice. De der folk, der var den, de fungerer. For spray. Også det. Op på bakken. 600. Der er 3 deroppe på bakken, mand. Ja. Det er dig her. På mig. Kom. Jeg har ham. Ja, der. Nej, død. Nice, gutter. Fuck, det er sindssygt. Det er så fucking Pas på. Fucking perker. Jeg tager launchpad.
Det var så det alt for høj launchpad, jeg tog, gutter. Jeg er bare flået ind her. Jeg er bare inde. Ja, det er fint nok, fint nok. Hold sammen, hold sammen. Er der nogen, der er bunker eller noget? Nej. Nej. Det skal vi have nogen af. Eller Ja, skal vi ikke? Nej, Der er for meget åbent. Jeg kan lige få en... Der, jeg kan ikke holde den. Jeg har en klub. Nej, jeg kan heller ikke. Okay, heller ikke. Over. Der er fucking touchdown her. Det er fedt. Ja, fuld. Nice. Over på huset, gutter. Over på huset. Ja. Ja. Fik en ny crabber. 73. 240 på en, 240. Nice. Jeg går bag scenen her, bag scenen her. Ja. Dreng, vi er på pushen. Hvad? Vi er på pushen. Altså, det er 4 mod 3. Ja. Men hvis vi bare får lidt skade på dem, så gør vi godt. Hvis vi bare dræber den ene fuldstændig. 165 på den ene. Ham der sidder nede på jorden, han har ramt Vi kan 165. sagtens pushen. Vi kan sagtens pushen. Cracked. Nej. Ind i stormen, ind i stormen. Rocket. Mærkelig rocket. 32. På bananen. 72. Jeg pusher. Ja. Det er Her. Crack. Jeg er ikke med. Crack. Knock. Jeg er ikke med. Jeg er ikke med. Der er en, der Jeg er nok. ikke med. Kommer. På mig. 2 på mig. Knocked. Ej. Ja, tak, gutter. Gutter, tjek det. Jeg har et crown win. Yes. Wow, Der havde jeg så ikke. Jeg havde så 4. jeg har 55. Det er skørt. Crazy. Og jeg er nok til at nu. Ej. Guld is. Næsten Diamond 2. Jeg fik 102. Jeg fik 41. Nå, gik jo fuldstændig Fortnite. Skins, det er Ja, sindssygt. bro. Han grinder det selv, altså. Vi sidder og grinder det sammen, mig og Asger. Ja. Hey, respect the grind, ikke? Hvordan Ej, er det normale kister igen? Probably, ja. Ja, Ej, det er fucking løgn. Jeg kunne lige så godt lide det der med... Hvad er det? Med fucking kister, jo. With you, we can be pro Fortnite gamer. Fuck, man. Altså... Her er De kan da bare komme. Ja, der var... De kommer også. Goku. Goku Knocked. er i hvert fald død. Nok. Ja, på mig. Pusher bare herovre. En er den der fucking kat der. skrevet, bro. En er bare fuldstændig fucking lippet. Hvad laver bro, altså? Er bro på sådan en bronze? Ja, på mig. Den ene er lorte low. Den anden kan bare ikke ramme. Det kan jeg så det synligheden heller ikke, men han er nok. Den ene er lorte low også. Jamen altså, I sidder derovre og gokker hinanden af, altså. Slap af. Nej, jeg gider ikke slappe af. Knocked. Det er jo så. Knocked. Nice. Oh, no. Så. Fuck, de har mange kroner, mand. Holy shit. Her noget. Ja. Crack, død. Hænder på banken. Pusher. Ja, Jeg er ikke mere godt overhovedet. nej. Jeg healer. Det er fint. Au. 40, 27. På fucking anden side af planen. 27 igen. Fuck, jeg er sindssygt. En her nu. Pas på. Der. Au. 22, mand. Hey, bunkeren. Ja. Her på mig.
jeg kan komme. Nok. Jeg har ikke nogen skud til min shotgun, altså jeg er helt... Nice. Her på mig. Der er masser her. Der er 3. Jeg har Han er en cracked. for 90. Han er cracked derinde. Ja, jeg har lidt brug for dips. Jeg er med dig. Den ene er cracked over. Au. Drenge. Guys, jeg bliver nødt til at dips, for jeg har ikke noget der. Der var 3 i den der bunker der. Færdig. Oh my god, Fortnite, I kunne ikke give mig noget der. Ja. I kunne... What? Der er jo ikke bullet drop på den der sniper, det er bare sådan livet. Det ved jeg godt. Kommer nogen flyvende her? 22, de rammer meget. Eller han rammer meget. Der er kommet... Jo. Der er en eller anden, der er på... Jeg er med dig. Goku. Ja, han fik Ja, han er død. Sindssygt. Hvor godt mit audio begynder at kunne. Der er mange her, gutter. Der er rigtig mange her. Jeg laver lige et run up. En på mig. Ja. Okay, look at det kan du bedre, ikke? Vi har medkit med den der. Nok. Vi har taget med. Hjælp. Det er okay at blive hjælpet. Du kan ikke blive hjælpet. Nok en. Sorry. Der er en eller anden, der er selv sjovt at prøve at skyde mig. Død. Nice. Ja, au, jeg blev railet af 3 personer. Oh my god. Okay. Jeg kan godt lide Hjalte, han er fucking stille, man. Hjalte. Nå. Jeg er bare blevet kørt over en bus. Det tror jeg. Mig? Ej. Jeg sad bare til YouTube. Jeg sad bare til YouTube. Der er en anden, der har lige fået en lamer lige for mig. Jeg kan desværre komme til at tage Umuligt, Mathias. Hvad sker der for min skærm? Der er mange af mit hus her. Fuck, man. De pickaxe mig. Hvorfor? Hvad er det her? Hjælp. Wow, det kan jeg ikke. Mit fucking kabel til min skærm er sådan røget ud, så der er bare blå skærm. Han er hvid. Død. Nice. Her på mig. Du får lige resten. Inde i det hvide hus. 2 derinde. 3 derinde. Ja, så. De fighter med nogle andre. Ja, der tror Man jeg. kan kunne bare lige se til, når I... Hvad hedder det? Når I En død. finder en. Nice. 1,33. Død. Der var også nogle andre, der prøver. Holy shit. Ikke vist på en. Fuck ham her, fucking kæbe. Gutter! Hvor der er no way. Fuck, jeg er heldig. Den skal jeg ikke bruge. Her. Crack. Jo. Så har jeg købt den nye lort. Imagine. Han er ramt 8. Jeg er efter ham. Gutter, er der nogen, der vil have den der? Så tager de det bare. Hvad er det? Ja. Og den der. Ja, gutter. Jeg vil have den der, Hjælp. Maven der. Hjælp. Åh, jeg har brug for din minister. Nå, Hjælp for helvede. du er heller ikke selv for. Ja! Der var en i busken. Ja. Død en. Fucking mærkeligt. Her på mig. Der ligger en sniper til en eller anden. Hvad er det for sådan? Herovre. Jeg blev sniped. Fuck. Han var bag mig. No! Hvad fanden er der foregår derovre? Holy shit. Ej, det... 150 cracked. Hvid. Sådan der, gutter. Jeg er lige igen. Nej. Der er en Står der, lige gutter. derovre. En der. Der er en her. Den ene. Den er taget væk. Det er dem. Oh my god. Seriøst, gå Hold væk. 96. 30. 96. 110 cracked. Nej, 105 cracked. Nice.
Ham der løb, ham der sk... 25. Det ligger sådan absurd fucking meget. En der flyver bag os. Au. No healing. Er der nogen, der har Der er healing? ikke nogen, der er minis, vel? Nej, det tror jeg big ikke. shield. Big shield. Drenge, de kommer herop, de kommer herop. Der sidder en herinde et eller andet sted. Det gjorde han fandme ikke! Fucking no-scope headshot! Haha, nice. Kom nu. Hvor fuck skal I hen, mand? I fucking svin. Hvor skal I hen? Jeg har min breacher shotgun tilbage. Kommer ind ved siden af her, bakken her. Her på mig. Der er 2. Husk Ja, det, jeg dør. Guys, nej, busken. Ja. Holy shit. Jeg har... Find mig. Nice. Au, jeg er død. Drenge, Død. bare kom ind i zonen. Ja. Nice. Nice. Ej, oh my god, kommer til at droppe den forkerte fucking... Ja. Hvor er jeg glad for, at jeg er rigtig... Hvad så, dude? Hvad så, var? Skar... Der kommer ind. Drenge, der kommer ind. Bag os. Hvor ramte mig? Vel sammen, mand. Jeg skal have minis. Der er her. Crack. Død. Fuck ham. Nice. Der er med det. Nej, det er Nej, det. det er... Der er også derovre. Ej. Drenge, hvor er I henne? Ej. Vi er helt dernede. Ja. Ja, jeg dør her. Og her, pep. Ja. Jeg er død. Oh my god, hvordan... Brun. Gutter. Vi skal fucking rotere fremad, boys. Ja, der er også folk derovre. Rotate your shit, vi har ikke noget værk. Jeg har ikke movement. Det er jeg heller ikke. Ja. Jeg er klar på movement, ja. Hvor der kommer jeg ikke. Død. Nice. Shieldbobben her. Han død. Jeg fik mit finish. Død. Helt der, 12 død. En her. 64 for en. Nice. Der tror jeg. Der er 2 hold tilbage, gutter. Ja. Jeg fik en. Farvel. Hjælp. Han er cracked. Det var den sidste, gutter. Nice. Kom nu. Fucking get out. $15 kills, sikkert. What the fuck? Du fik 15 kills. 15. Ja. Jeg fik 6 kills. Ikke? Jeg fik. Okay. 1 kill. Bro, 1 kill er bedre end 0 kills, ikke? Ja. Altså, 1 kill er bedre end 0 kills. Oh. Nej, men 2. Guld 2. Oh. Silver 2, 65%. Guld var 2. Guld var...